den her video. I dag skal vi spille net. Jeg skal lave net. Det er okay, Alexander. Jeg ved godt, du har brækket din arm. Okay, lave net. Okay, Mustafa, hvor du startede. Ja, så? Ja. Okay. Skyder Mester Gluts. Kom den jorden. Skal vi lige til replay? Nej. Okay, fint. Mester Gluts, nej, så er det Mustafas tur. Hvad laver han? Hvor er det sindssygt, mand. Og det er Mester Gluts tur. Ja, det der, det var sådan lidt ring af Mester Gluts. Så han får lige en over. Og der scorede han. Nej, så er det Mester Gluts. Nej, Mustafas tur. Hvad gør han? Okay, han elsker sin bold. Ja, okay, skal vi ikke bare tage at skyde nu? Okay, ja. Så er det blevet Mester Gluts tur. Det er altså på den hvide linje. Det er på den hvide linje, som jeg siger, mand. Hvad laver han? Og han scorer. Mustafas tur, hvad gør han? 4, 5, 6, 8, 9, 10. Nej, jeg skal have. Men så kommer det an på, hvis jeg scorer nu, så har jeg vundet. Fordi jeg missede, så hvis Mester Gluts han scorer, så har han vundet. Lad os se. Ja, jeg er så med op det der. Nej, det var skønt. Skab der. Nej, ikke filmer. Nu er det Mustafas tur. Jeg misser jo lige. Det var ikke så godt. Okay, han tager noget en tilløb. Og han ruller. Ham rulle. Og hvad skal man kamera? Vi ser ham ruller. Men vi venter stadig jagt. Og han rejser sig op. Det bliver helt mørkt. Og han rammer overlægger, der er en ommer! Og der er ommer på Mustafa. Han ramte overlæggeren. Det var lidt skuffende. Men okay, han begynder at rulle. Så starter. Skal vi lige finde en bold? Det er sådan en smuk bold. Det må jeg sige. Det er sådan en smuk bold. Og han rammer. Vi ses. Så er det blevet Mester Gluts tur. Lad os se, om han misser. Det håber vi. Ikke også, alle sammen? Skriv det i kommentaren, hvis I tror. Det er blevet min tur. Du misser. Lad os se, hvad han kan. Skriv det i kommentaren, hvis I tror, han scorer. Det er noget så ikke. Men
næste runde. Nu er vi fra midten af. Og det er Mustafa tur. Jeg håber, jeg scorer, ikke? Okay. Prøv at se, hvor langt væk målet er. Se, hvor tæt på han er. Hvad gør han nu? Og den triller lige på jorden. Og hvis Mustafa misser, hvis Mr. Bluts han scorer nu som mig, så har jeg har vundet alle sammen. Vi ses. Så er det blevet Mr. Bluts tur. Lad os håbe, han misser. Hvis han misser, så er der ommer. Hvis han scorer, så har jeg vundet. Ja. Tag mig lidt væk. Lad os se, hvad for en bold han har. Han har UEFA Euro 2024 i Germany. I kan se. Dortmund Stadion, Düsseldorf, Munich. Der er alt muligt. Lad os se, om han misser. Det gør han simpelthen. Hvad fuck gør det? Ja, undskyld. Nu har de begge to misset. Og så er der helt om. Hvis Mustafa scorer med den her bold, og den rammer nettet uden at ramme det her, så er det sagtens lige på select. Okay, han selecter, hvor han skal skyde her. Han tager den også lige i midten. Skal vi se, hvad der sker? Det bliver så jeg tror, ikke? Kom lidt væk. Okay. Hvad har du at sige med det? Skud? Slap kameraet, mand! Okay. Lad os se, hvad han kan, fordi nu har jeg misset. Hvis han scorer, har han vundet, okay? Ja. Forstået? Vi skal ind på alt, jeg slukker. 3 striber. 3 striber i højden. Og så rammer han bare lige på nettet. Er du helt sikker på det? Lad os håbe, han misser. Hvad? Hvad sagde du til mig? Lad os håbe, han misser. Skynd dig skud. Og han missede simpelthen. Hvad har du at sige? Det er bare sluk kamera. Jeg skal bare slukke. Okay. Ja, min telefon er ikke lige død, så altså. Ja. Og vi kunne ikke filme, hvad hedder det. At Mustafa, han scorede altså. Mustafa, han vandt. Det var så intens. Han scorede, og så lavede den lige i krydset. Det er rigtigt. Jo. Men ses, og tak for 2 video. Bye bye. Husk at like og subscribe. Ja.